fint smil, du har. Ja, det er du. Det er dig. Det er dig, der smiler så fint. Ja, hej. Hej med dig. Hej med dig. Hvor er du dygtig til at snakke, skat. Hvor er du dygtig til at sige lyde. Så nogle fine lyde, du gør, når du laver, og så styrer du din hånd. Ja, op med den. Op i luften med hånden, ikke? Ja, du kan godt. Det er flot. Du er så dygtig. Du er sådan en dygtig lille pige. Ikke også? Nu er hun meget fokuseret på sin hånd.